lidt tåget herinde. Eller dukket hedder det. Hej og velkommen til dagens vlog. I dag der står det ikke på så meget. Vi følger ud af det hen ad vejen. Lige nu der er jeg lige ved at bade, for jeg havde rimelig ondt i hovedet, da jeg stod op her til morges. Tog lige nogle hovedpinepiller, og så gik jeg i bad nu her. For lige at se, om jeg kunne, om det kunne få det til at forsvinde. Men ja, det er weekend. Og nissen har været med en pakke i nat til Freja. Men lad os komme i gang med dagen. Og vi tager til julemarkedet i Nyborg, og vi lige bestemt os for. Og nu vil jeg lige hoppe ind og købe nogle juicebrikker, fordi Freja hun var tørstig. Så ja, det var meget godt, at vi lige ligger en kiosk herop. Far han var lige tørstig. Så skal vi bare i morgen Nyborg julemarked. Jeg lærte det der FIFA Henrik, det her. Det er smart. På med lum. Smart trick. Hvis det er Henrik, der har vist mig det. Der er et link til hans kanal nedenunder for lifehack. Kan du ikke tænde lyset herovre? Ja. Ja. Så er Freja puttet, og klokken er ved at være lidt, jeg ved ikke hvad den er. Men jeg vil i hvert fald få redigeret, så vil jeg hoppe i seng. I morgen skal jeg aflevere Freja, efter vi har spist aftensmad. Og så skal jeg direkte mod København, og så skal jeg på Hotellis, fordi at på mandag, der skal vi ud og optage. Så i morgen det bliver også en rejsedag. Hen over aftenen, men det ser vi i morgen jo. Jeg håber, I nåede at se med. Vi ses i morgen. Hej hej.